Sådan. Fedt. Godt. Super. Der er altså en nu, Peter. Den er ude, den er ude. Der går en derude. Der er ret meget liv. Går en, jeg går ud. Den tager du, den tager du. Ja. Du kan ramme den, Peter. Der er hård, den der løber. Jeg må tage nogen, mor. Jeg må tage nogen, hvis det er. Den når, den når. Skal Peter! Det er godt, Peter! Ja, fedt, man! Det var fedt, det der. Juhu, det var fedt! Jeg har aldrig oplevet fremgangsvind sådan der før. Er det ikke fedt? Det er kraftigende fedt. Juhu! Og der er ingen, der er levende. Jeg havde i går sådan nogen på mit skjul. Så er man kamufleret godt nok. Bare en kærnegås. Ej, det er løgn. Vi tager den, ikke? Den satte sig lige foran dig. Ej! Ej! Ej, hvor er det? Fedt nok, mand! Der faldt to eller tre. Ja, ja, lige på. Ja. Det er det. Ja, det er fint nok. De var langt nok ude. Ja. Jakob. Skal vi lade dem ja, du skal nej, du skal hente den. Godt. Løb alt hvad du kan. Nej, Peter tager den. Den skal ikke lægge derude spark. Nej, det er jo. Ned og skjule med dem, Gaff. Eller bag i eller et eller andet. Godt, Peter. Thank you.
en god der. Ja. Nu letter hele pisse der. Hvad er den, Peter? Det er fedt, hva' gutter? Ja, det er fandme fedt. Har I aldrig fået dem ned sådan der, far? Ikke bramgæster på samme måde. Prøv at høre, vi får altså også grågæsene meget godt. Ja. Grågæsene, de vil jo gerne. Ja. Sådan. Fedt. Grågæs derude. Skat. Ja. Prøv lige, de der grågæs, de er altså interesserede. Prøv lige at gå ned i en fartgaber. Vi skulle bare have nogen ned. Jeg ved ikke, vi skal stille bare to i indflyvningsrampen her foran jer. Vi skal i hvert fald længere ud til højre. Derude af. Derude? Ja. Er lige klar, Peter? Ej! Ej, det var fedt, det der! Det var fandme en tyv, den der! Den var også rigtig langt ude, han skyder, så den blev af første gang. Godt, Peter! Det der, den flyver, den der. Ja, her kan. De der fugle, hvor pindene de er fløjet op igennem. Det kan også være, at vi kan gemme nogle. Hvor er der? Jeg har trykket play. Ha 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 ha
Den der. Ja. Det er et stykke af havet.